Jeg hedder Henrik Larsen og er uddannet pædagog og har været på bostedet Vinklen i 23 år. Altså samarbejdet med venskaberne, det oplever jeg som helt unikt og meget, meget positivt. Både for os som personale, men også for vores borgere. Det vigtige ved at Mille er der, det er, at hun er limen til de borgere, som får noget frivilligt arbejde. Og hvis jeg har noget, jeg kunne bidrage med, lytter de. Vi bruger hinanden rigtig meget som sparring til at se de ting, som jeg kan og mine kollegaer kan på bostedet. De føler sig set, de føler sig værdsat, de oplever at blive taget seriøst, og de oplever, at hun kan noget unikt i forhold til at finde deres kompetencer som medarbejdere og lysten til at få noget frivilligt arbejde. Så hun er helt unik, og jeg synes, at det samarbejde, jeg har, det gør bare, at det er helt fantastisk, at det her findes, og det her det er en mulighed for vores borgere i hvert fald. Så det, at venskaberne kan komme ind og skabe en lille spire hos dem og se, der er en mulighed i det her, kunne det være noget for dig? Så skal vi som personale være med til at tage det overskud og sige, der kommer faktisk nogen, der giver os noget, som vi kan bruge i vores hverdag, og der kan give liv og glæde og en oplevelse af at blive set og hørt. Så når Mille kommer og giver den her mulighed for personalerne og beboerne, så skal vi tage den. Og jeg håber virkelig, at den her er med til at give andre bosteder, som måske ikke kender venskaberne på samme måde, som at se, at der er altså noget her, som er ret unikt, fordi de skaber noget, som ikke er der, eller ikke har været der før.